Nej. Nå, kan du tage noget? Og så hedder jeg velkommen, og så starter vi med sammen. Og så siger jeg noget. Og så skal vi snakke. Ja. Velkommen alle sammen. Og tak fordi I kommer til vores foreningens meget, meget store dag i dag. Det er simpelthen så fantastisk at se. Pludselig er saunaen her næsten. Hvis dem, der var hernede forleden dag, de så et langt hul, nu ser de nærmest et hus. Nu skal I høre, det der sker nu. Nu synger vi alle sammen en sang, som Morgenstjernen har skrevet. Og når vi har sunget den sang, så tager Anders over, og så siger jeg noget, og så er der andre, der måske også siger noget. Så nu starter vi først med en sang, og morgenholdet synger for. Og melodien er Jens Weimann. Vi håber, at de fleste kender Jens Weimann. Kan du ikke få et forskud? Jo. Vi sidder til et møde og taler op og ned. Gav vide om vi også får alle sammen med. For enighed om alting er ganske svært at få. Nu må vi tælle stemmer og se, hvad vi kan nå. Nu ser vi resultatet, det tegner rigtig godt. Og kransen er monteret, og den er også flot. En dag med rejsegilde, det kan en gyser lide. Med hygge og kom sammen, hvad mere kan man sige? Men snart skal huset bruges, det glæder vi os til. En gyser kan I savne, og det er det man vil. Så skal vi nyde synet til svaner, sol og vand. Så sidder vi på rækker, der skønne vikingmand. Nu vil vi slutte visen, for enden den er nær. Og hylde vores savne på måden vi har kær. En skål, en sang, en hisse, det hele nok en gang. Det er jo som det plejer i denne lille sang. Tak for det. Nu skal I høre et rejsegilde. Det er bygherrens hyldest og tak til dem, der bygger saunaen. Så derfor så vil jeg gerne, at I kigger over mod alle de gode folk fra Logik. Skal vi ikke have dem herind? Kom her. I skal hen til flaget. Kom her. Ja. Og vi har også vores arkitekter, hvor I er henne. Der er Helene og Daniel. Ja. Skal I ikke have flaget til gyserflaget der? Ja, så er det gyser. Ja. Det lyder farligt. Og så ender vi så efter en rejse på nærmest 2 år her. Så vi er så glade, vi synes, det er det helt perfekte resultat. Og vi er så glade for, det netop er Logik, der bygger for os. Fordi det, vi lægger vægt på hernede, det er, at vi lever af det rene vand. Vi lægger vægt på det bæredygtige. Vi lægger vægt på, at det skal være godt, og vi skal være i pagt med naturen, og vi skal behandle den ordentligt, for det er den, vi bruger. Så vi er så glade for jer, og jeg vil sige, i hele forløbet, altså jeg er så begejstret for, hvordan I går og tænker. Så pludselig kommer Balder forleden dag og siger, ved du hvad, jeg har hørt om noget, nu må du ikke lade dig afskrække af ordet, men det er noget, der hedder epoxy harpiks, som består af, af honning og harpiks, og natur. Og det kommer ind og skal være gulv, og så være vandsæt membran. Fordi det, som når vi sidder i saunaen bagefter, så skal vi jo ikke have alle mulige giftige dampe, som vi skal sidde og blive skæve af. Så det er så vigtigt, at vi får bygget også for den, når vi skal bruge den bagefter.
Ja. Så jeg vil gerne sige jer rigtig mange tak, fordi I havde lyst til at tage opgaven og bygge for os. Og jeg vil gerne sige særligt tak for det engagement, I lægger. Fordi vi har ikke kun brug for, at I bygger en sauna til os. Vi har også brug for engagementet. For det er først, når vi får engagementet, vi får den bedste sauna. Og det føler jeg, at vi får. Så jeg er så glad for det. Og jeg er så glad for, at Daniel, hvor er du hen, Daniel, at du smører med, og du ved, hvad der er vigtigt for os, og du tænker med og viser, at det er det, vi skal have. Jeg er daglig leder i logik, og når man er daglig leder i logik, så betyder det bare, at man er den, der i hverdagen nogle gange skal sige noget på vegne af de andre. Fordi vores firma, som sikkert mange af jer ved, er jo et fælleseje, hvor alle håndværkerne vi har det her firma sammen. Men vi er også et rigtigt københavnerfirma, og Helgoland og Amager Strand og den her badeanstalt her, for alle os, der er født og opvokset i København, så er det jo klenodie. Så da I kom og spurgte os, så blev vi så beæret. Og da I så oven i købet spurgte os om det, som vi holder allermest af, bæredygtighed, og at vi kunne få lov at lave noget ordentligt håndværk, så blev vi endnu gladere. Så vores engagement skyldes lige så meget jeres engagement. Så tusind tak for, at vi fik lov at bygge det her. Det kan vi være stolte af resten af vores liv, så det vil vi være helt 100. Tak for det. Skal vi ringe en gang med, og klokken er så over på arbejde en gang til? Det er vores gamle klokke, den er fra 1943. Den er lavet som fudskud for DRV, og den er så fuldt klubben siden. Men skal vi ikke ringe med klokken? Håndværker os alle sammen på det her dejlige hus, som skal stå herude i 100 år. Så nu ringer jeg med klokken. Nu kender I turen. Okay. Fællessavner, længe leve! Hurra! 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 Disse musse rejse! Den er mægtig! Godmorgen! Tak for det. Fordi der er masser, og den kan måske klare.